Altså, hvad fanden laver du, Thomas? Hvad, altså, det handler sgu om global opvarmning, ikke? Og nu skal jeg varme dit lem op, mand. Altså, hvad fanden laver du? Gutter, vi bliver altså nødt til at lave noget til den der projektopgave. Lad os lige bare droppe det. Vi kan ikke nå det alligevel. Prøv at Lasse bliver skuffet, hvis vi ikke laver det. Jamen Lasse, vi har jo slet ikke nogen idéer. Nej, vi når aldrig at blive færdig til på onsdag, mand. Jeg er meget, der skulle ikke lige nu. Drenge, hvornår har vi sidst lavet noget her på efterskolen? Aldrig. Præcis. Lad os lige lave et eller andet. Ej, gutter. Jeg skal få en idé. Sig mig, hvorfor er du så varm? V-A-R-M, jorden den er varm! Temperaturen er steget siden jeg var barn. V-A-R-M, jorden den er varm! Bonerne vil smelte jo snart. V-A-R-M, jorden den er varm! Gør noget nu, det vil være smart. V-A-R-M, jorden den er varm! Der er en hede, der smelter al is. V-A-R-M, jorden den er varm! Jeg har en mor, som bor i Paris. Hvorfor skal jeg have de dårlige alene? Ej, det ved jeg da ikke. Du har da bare forslag, altså. Jeg synes, det lyder som en skødder det i morgen. Hvad fanden skal vi ellers lave, mand? I kommer jo fandme ikke på nogle idéer. Dreng, det er bare for at bruge morgen til det, altså. Nej, vent lidt. Jeg har det. Jeg har det. Jeg hælder. Kuldtjekker. Op i min. Umuligt, du går lige så meget op i klima som os. Bandana. Ud på vejen er der os, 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 os. Cola. Os, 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 os. Danskvand. Os, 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 os. Kaffe. Os, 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 os. Bandana. Ej, det er altså for nemt. Det kan vi sgu da ikke afløre. Jo, det er sgu da meget sjovt, mand. Nej. Drenge kan bare tage over og træne, altså du der pisse lærer. Træne? Øjeblik. Jeg ved, hvad vi gør. Godmorgen og velkommen til. I dag der vil vi lære nogle forskellige klimaloops, man kan lave. Mig og mine to backupdansere, Ali og Abdi. Så vi vil bare gå i gang, og I kan bare komme ud på gulvet og lege med. Det er godt at se, at I er kommet ud på gulvet. Det første, vi skal lave, det er at prikke til ozonlaget. Det kommer sådan her, med sådan en lille vendehånd, kan du gøre. Ja, det ser godt ud. Når vi snakker om klima, og især klima-move, så er det også vigtigt at tænke på affaldssortering. Så vores næste move, det er simpelthen affaldssortering. Hvor I bare sådan smider alle jeres skrald ud, sorterer det ud. Sådan, det er godt. Det sidste move for i dag, det er træt af klimadebat. Det gør man med sådan at ryste hovedet sådan her. Fordi man bliver så træt af klimadebat, men vi bliver nødt til at snakke om det. Vi må gøre noget ved det. Så skal I bare blive ved. Yes, det er godt. Yes, det var alt for i dag. Det var I rigtig, rigtig gode til. I morgen der skal det handle om forskellige MeToo moves, så jeg håber, at I vil følge med og danse lidt med. Så vi ses i morgen. Ej, det der kommer da ikke til at gøre, mand. Det sker ikke, det der. Ej, det er meget sjovt. Jøk kommer da til at elske det. Ja, Jøk, men hvem ellers? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Må jeg prøve at fortsætte noget? Jeg prøver det bare et på i hele tiden. Representing nature. Yeah. Så du går virkelig ikke op i klima, hva'? Er det ikke klar over, at jorden den bliver varm? Jello Beats, holla at me. Vores jord er for varm, bror. Plastik ligger snart, ja, i vores tarm, bror. Tænk på CO2 og ikke på skor, bror. Du udleder gasser som en kor, bror. Det er sgu for mærkeligt, mand. Hold kæft med belastning her, kæreste. Kan vi bare snakke, vi fucking færdige af pis, altså. Ja, hvorfor fanden er det så svært at fortælle om global opvarmning? Kan vi ikke bare fortælle det? Fortælle hvad? Ja, altså, at det er svært at forklare om global opvarmning, fordi det er også svært at lægge en plan for at bekæmpe global opvarmning. Men bare det at sætte fokus på global opvarmning er vel også en god ting? Præcis, mand! Jo, hvor der kan være daft med, hvad? Jello Beats! Holla at me!